at tænke alt det, vi kan gøre for folk i fremtiden. Vi kan faktisk hjælpe dem. Du prøver bare at få noget med i verden. Det er sgu da ikke okay. Nej, det er ikke. Det er ikke i orden. Nu synes jeg, du skal stoppe det der. Prøv at tænk, hvad vi kan gøre. Folk i verden, de har drømme, som for eksempel rigmænd, popularitet, og også de der... Tsunami!